vores YouTube-video. Hej og velkommen til denne video. I dag skal vi spille noget Fortnite. Er det ikke rigtigt, Sejr? Ja, men kan du overhovedet høre mig? Ja. Men altså, Okay. vi skal lave challenge. Første gang. Settings. Time. Helt op. Rundt. Helt op. Helt op. Næste kill. Helt ned. Bagefter. Normal. Helt op. Nej, helt op. Nej, ingen lyd, mener du? Ingen lyd. Ingen lyd. Shit. Og så skiftes vi, og så skal det op igen. Ned. Headset. Har du gjort det? Ja. Nej, jeg skal lige sætte den lige helt op, jeg har. På kanalen. Også lige på min. Abonner også lige på min kanal. Nej. Familien Abrahamsen. Ja. I må gerne. Fuck, det går hurtigt. Vi lander lige nu i den her by. Okay, det kan vi godt. Hvad er det for en by? Okay. Vi skal bare overleve så lang tid og prøve at vinde game eller sådan noget. Ja. Det er galt svært det her. Der lander også andre. Shit. Det er chips det her. Men de har brugt det, som om de er lavet rødt. Ja, jeg tror, jeg lander som en noob. Lander du som en noob? Jeg laver bare parkour i den. Ja! Settings, helt ned! Helt ned! Jeg skal lige settings. Bum. Fuck, man er langsom. Men det er faktisk også godt. Jeg har en grøn burst, eller en blå burst til dig. Det føles som om man er helt langsom. Jeg fik en! Headset af! Louis, headset af! Louis, headset af! Vi skal have på normal, og så skal jeg headset af. Normal. Louis, du skal have den på normal. Det der hurtighed. Det er godt. Folkens derude, I må lige beklage, hvis I ikke lige kan høre mig. For det er så svært! Og fordi jeg også har hørt på finalen. Det er så svært det her, sådan så det er galt. Men så han taler så ikke, fordi han tror nok, I ikke kan høre ham. Altså sådan lige nu får han headsetet af. Tror jeg. Jeg tror, han tror det. Altså, det gør jo ikke noget. Sejr, nej. Jeg sejr. Ja, det er jo åndssvagt, mate. Det er jo noget af åndssvagste. Sejr. Hvad satan, det er åndssvagt, det her. Hvordan gjorde det? Jeg kan bare høre så lidt lyd gennem mit hørebøffer. Det er svært. Så har jeg lige skruet ned på mit headset, så kan jeg ikke høre noget. Så jeg kan ikke høre dig, jeg har lige skruet helt ned på mit headset. Hvad, Louis? Jeg kan ikke høre dig. Jeg kan heller ikke høre dig. Hvad siger du? Sejr! Jeg kan ikke høre dig. Hvad siger du? Sejr! Helt op! Normal, Sejr! Louis! Ja. Op. Nu er det Louis, kan du høre? Louis, kan du høre mig? Ja.
Okay. Nej, du fik en, og jeg fik en, for så er det normalt, at du fik en, og så dræbte jeg en. Så er det helt op. Så er det helt op. Det er helt op. Så der. Shit, det går hurtigt. Okay, lad os gå mod solen, kom. Hey, der er Nate. Det er mine. Det er svært. Det er så hurtigt, at man skal stå stille for at tage våbne. Altså, det er jo... Prøv lige at tjekke, hvor mange gange jeg kan dreje rundt, når jeg er i luften. Du drejer... Vælg. Jeg kan dreje 2 gange. Jeg kan dreje 1000. Det her det er det værste nogensinde. Og hvad så er det helt ned, og så er det undet igen? Ja, jeg er ved at besvime. Sejr! Okay, du tager bare hele. Men det kan jeg ikke. Jeg kan kun få 75. Jeg skal have den her kiste. Jeg dipser den her kiste hernede. Hej. Ej. Men det er umuligt, mate. Det er heldigt, vi kun har mødt bot på vores vej. Hvad? Det er heldigt, vi kun har mødt bot på vores vej. Ja, men tænk lige på den sidste, vi kommer til at kæmpe imod. Det er bare en bot. Helt sikkert, det er bare en bot. Altså, er alle dem her bots? Prøv at skrive noget i kommentaren, hvad I tror. Er alle bots eller ej? I det her game. Husk nu at skrive, hvad det nu er, vi skal spille, og så videre og så videre. Jeg tror ikke, vi kommer... Jeg tror, vi kommer kun til at spille Fortnite. Vi kan også spille creative, hvis I synes det. Bare skriv ned i chatten. Spam chatten om, at vi skal spille creative eller sådan noget. Bare et eller andet creative, på grund af, at vi elsker at spille creative. Måske. Nej, ikke 100 level. Den nej. I må ikke... Nej. Fandt du nogen? Husk nu, det er serien, der bestemmer. Ja, men jeg kan altså ikke lide den different. Jeg sidder helt sådan stak på den samme bane. Ja, du har så prøvet den 10.000 gange med mig, og du sidder helt sådan til stop. Ja, jeg sidder helt sådan stak på den. Det er bare træls. Okay, hvis der er nogen af jer derude, der ser eller spiller Fortnite, så må jeg gerne skrive i chatten, hvad er jeres bedste spamvåben? Hvad er jeres bedste AR? Hvad er jeres bedste alt muligt? Og shotgun. Er I klar? Nej, der er nogen. Ja, han er nok. Der er en til. Eller taget burde der være. Han er alene ham der. Ja, jeg fik ham. Det er min. Ja, nej, jeg er så god med den. Ja. Louis, jeg er så god med den. Og så får du den. Du får granaterne. Kom nu, hurtigt. Så får du de her granats. Har du nogle rocketskud? Vil du være skønt, hvis du havde nogle rocketskud? Har du nogle rocketskud? Jeg kan tage dem op. Der. Jeg fandt ellers nogen. Der er nogen, der var heroppe. Vi skal helt ned med vores settings. Nej, der kommer nogen! Vi skal faktisk have headset af, hvis det var rigtigt. Nej, ikke nu. Fuck! Vi prøver igen.
Ja, og nu skal vi faktisk have den helt ned. Så det gør jeg lige. Så den lige helt ned. Louis, vi skal have den helt ned. Louis. Okay, så er du ready up? Ja. Jeg kan ikke lide den her challenge. Det kan jeg heller ikke. Nej, jeg tror faktisk, han har taget 100 ham der. Hvis han har den der dans. Ja, han er i tegn 100. Au! Min arm har krampe. For at spille så meget i dag. Jeg har næsten spillet i dag. Jeg har cyklet udenfor. Jeg hader hjemmeskole. Men i dag skulle vi kun lave én lektie. Yay! Ja, det er faktisk meget godt til ligesom at gøre sådan her. Ja, til sådan. Også til at bygge. Hvad? Og jeg spiller det der game, mor. Jeg skal spise på efter det her game. Ja, det skal jeg også. Okay, så vi kommer til at slutte den af, eller hvad? Ja. Ja. Den er så langsom! Ja, den er så langsom. Jeg fik en med... Jeg har fået 2 med 27 liv. Det fik jeg ikke sådan... Tror det andet. Første game. Ej, der er også andre her. Nej, det gør I. De lander i. Det er shark. Nej, prøv at se. Der er en tager... Det andet tager 100, der lander her. Men vi flækker dem. Vi flækker dem totalt meget. Nej, vi kommer til at blive flækket. Ah! Han en af headshotet. Ja. Godt, der er en til et eller andet sted. Jeg kan ikke bevæge mig, den er så langsom. Jeg ved godt, vi skal spise. Nej, fordi først så skal vi have den top 2, så skal vi have den hurtigt, så skal vi have den langsomt, så vi skal bare stadig have den som vi ja. Vi skal have den hurtigt. Nu. Nej, fordi vi dræbte 2, så skulle det blive hurtigt, og så skulle det blive langsomt. Nå ja, vi skal have den sådan, som vi havde. Den er så irriterende at have den langsomt. Ja, den er med. Og har du nogle shotgun-skud? Har du fundet nogen der her? Det er min kister der. Ja, der er nogen. Man er så langsom. Ikke den der. Det er min kiste. Ja, den skal hurtigt. Skal den være hurtig? Fik du en? Ja. Nej. Altså, jeg tror, jeg er bedst til langsom, end jeg er på hurtig. Altså, det er så irriterende at være hurtig. Jeg skal lige have fuld choke. Vi skal ind mod zonen. Jamen, jeg kan heller ikke lide det her. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan sgu ikke lide det, du. Til lige på folk, der var i det shark og lavede den samme challenge. Jeg tror ikke dem. Jeg kommer. Ja. Så skal vi have den helt ned. Helt ned. Vi skal gøre det hurtigt, på grund af, at der er også nogle andre. Sådan der.
man kan ikke rykke sig og sådan der. Der, jeg har fundet ham. Oh shit. Nej, fuck, hjælp! Det er så langsomt. Nej, jeg kan ikke gøre noget. Nå, men vi slutter videoen af her. Og vi vil sige bye bye. Bye bye. Bye bye. Se alle sammen næste video.